Værdifulde gamle møbler, ting og sager bliver i stor stil kølet ud, selvom vi kunne have fået penge for dem. En analyse, som eBay.com har lavet, viser, at danskerne det seneste år smed over 82 millioner ting ud, som ellers stadig havde en værdi. Og det er rigtig mange penge, folk på den måde går glip af. Så er der kinaskak. Hvis man vil se, hvad folk er klar til at smide ud, en herstallampe, meget ny. Skal man bare besøge genbrugspladsen i Åbenrå. Mere elektronik. Her forsøger Lotte Elin at redde nogle af de værdier, som folk er kommet for at smide ud. Du kan se så nogle som dem her, de har aldrig nogensinde været brugt. Her i rummet ligger, hvad der er samlet ind på blot 14 dage. Det skal nu sælges videre. Jeg ryster nogle gange over, hvad der er, folk smider ud. Hvordan det? Jamen, jeg tænker, at folk har for mange penge. At de kan tillade sig at bare smide tingene ud. Når de ikke fejler noget. For danskerne smider hver dag utrolige mængder af ting ud, der faktisk er penge værd. Jeg har nogle Buddha-figurer, og så har jeg en masse film og nogle bøger. Jeanette Fransen er ikke en af dem. Hun smider sjældent noget ud. Jamen, de har kostet ca. 500 for ny, ikke? Så der vil jeg nok tage 250 kroner for. I stedet forsøger hun at sælge sine gamle ting over internettet. Lige nu har hun 234 annoncer alene med sit tøj. I den her uge har jeg solgt 3 ting indtil videre, ikke? En cardigan, og så har jeg solgt en kasket, min søn engang har brugt. Og der er mange penge i det, som danskerne bare havde tænkt sig at smide ud. Derfor forsøger de i Åbenrå at redde nogle af de værdifulde ting, inden de går tabt. Jamen den der telefon, ikke også? Fordi den er jeg faktisk overbevist om, den kan sælges, fordi jeg kan huske, at min mormor havde sådan en. Hvad skal den koste? Det kan da godt være, at den kun er en 50'er værd, men jeg synes, at man godt kunne give 150 for sådan en. Det er jo med postmærke på og det hele. Hvorfor er det, du kørte herhen i stedet for at prøve at sælge det selv? For det er givet at bævle mat. Og sådan er der mange, der tænker, Gerhard Jensen er kommet med 2 gamle gødningsbrædder og en elektrisk hækkesaks. Prøver du ikke at sælge den på Den Blå Avis? Nej, men det synes jeg, det gad. Jeg har solgt en masse på Den Blå Avis, det, men altså det her... Så du kan få en 100 kroner for den hækkesæl? Nej, det er rigtigt, men det... Det gider du bare. Jeg har ikke valgt. Så det... Vi har faktisk lige solgt en af hans, Black Pearl piratskib. Jeanette Fransen og hendes søn sælger i dag næsten alle deres gamle ting over nettet. Spiller for eksempel PlayStation 2-spillene. Og intet er for småt. Selv DVD'er til en 50'er bliver solgt. Jeg synes, det er spændende, at det giver mig et eller andet kig på en eller anden måde, når man har solgt noget, man har fået noget ud af det. CD-ROM. I Åbenrå bliver alt det værdifulde skrald solgt i en genbrugsbutik. Det giver en årlig omsætning på 2,5 millioner. Og det er utroligt, hvad der bliver smidt ud. I går der fik vi indleveret en tørretumbler, hvor manden fortalte, at den fejlede faktisk ikke noget. Den skulle bare lige have en ny ledning. Altså, det synes jeg er vildt. Og hvis de er blandt de mennesker, der i sådan mere overført betydning smider penge i skraldespanden eller på genbrugspladsen, så kan de på vores hjemmeside få 9 gode råd til, i stedet for at tjene penge på de brugte ting og sager. Det er som altid på nyhederne tv2.dk.